Landene på Afrikas horn står lige nu over for en truende hungerskatastrofe. Regntiden er flere gange i træk slået fejl. Den regntid, som gør det muligt at dyrke deres afgrøder. Over 10 millioner mennesker står nu på kanten af en hungerskatastrofe. Folkekirkens Nødhjælp har været der i flere år, og vi ser, at alle faresignaler blinker lige nu. Vi har brug for din hjælp her og nu, for hurtig hjælp er dobbelt hjælp.